Hej. Ja, det er dig, jeg taler til. Hvad vil du sige til at være forkæmper for kristendommen? I så fald har jeg et super tilbud til dig. Hvis du gerne vil, kan den sikre dig en plads i himlen og et efterliv i sus og dus. Men hvis du ikke vil, er det flux i skærsilden. Meningsmålinger viser, at folk bliver meget gladere af at kæmpe for kristendommen. For at vise det lidt bedre, kommer Pave Urban, som er ekspert i lykke. Som I kan se, bliver folks livskvalitet væsentligt forøget, når de melder sig til korsridderne. Dette her tilbud passer lige til dig, hvis du er straffefange, men fortryder dine handlinger, er en kløgtig forretningsmand, der hurtigt ser fortjenesten i denne verden, af forskellige grunde ønsker forladelse for dine synder. Og husk, det er en win-win situation, for hvis du vinder din slag, så er det godt, men hvis du taber, så er det også godt, for der vil himlens portene åbne sig for dig.